Katrine. Jeg læser humanistisk informatik på 6. semester nu. Jeg var en tur i Barcelona sidste semester. Jeg var afsted med faktisk en fra studiet. Vi var 2 afsted sammen. Altså det allerbedste ved at være afsted for mig, ved at tage på sådan et studieophold, det var, nu er det også specifikt Spanien var, men det er virkelig den anden livsstil, jeg får lov til at leve. Ikke kun, at jeg får lov til at piggybacke lidt, eller suge lidt til mig af den livsstil, eller den kultur, jeg flytter til, men man kan også sige, at jeg får jo også frirum. Fordi jeg har ikke venner, familie, job, altså alle de forpligtelser, som mit liv normalt er fyldt med herhjemme, og som jeg jo godt kan lide, altså jeg er jo glad for at have de her forpligtelser, kan man sige. Men det er også helt fantastisk at få det her frirum, hvor du har ikke noget, du skal, som så. På et tidspunkt så kommer selvfølgelig realitetens ondskab kommer efter en, og man skal lige pludselig gå en masse i skole, og man skal måske kæmpe lidt for at følge med, men der er også en masse livslethed i at være afsted på den måde. I hvert fald også, når man tager til syden, hvor klimaet er noget helt andet. Det her udeliv, det er jo helt fantastisk at opleve. Ja, altså i forhold til at blive her og blive hjemme, og så det at tage ud for faktisk at læse, og det med at læse ude, der er klart en forskel. Altså det er jo også i mig væk det i, at udfordringen ligger. For mange ligger den selvfølgelig også i det at bare tage afsted, men jeg vil også sige, at jeg mødte meget udfordring i, at vi skulle for eksempel læse på spansk, eller hvis vi var heldige, fik vi lov til at læse på spansk, ellers så stod den på katalansk, hvilket jo selvfølgelig var en udfordring. Og så er det, at ligesom når du starter på universitetet, jamen så skal du afkode, hvordan fungerer hele det her system, hvordan gør man tingene, hvordan læser jeg bedst, alt det, som man kan huske fra da man startede, det starter du forfra med. Og der, hvor du kommer hen, de forstår ikke altid, at du ikke forstår det. Så jeg vil sige, det, som jeg synes også var rigtig hårdt ved det, det var simpelthen at være den ignorante Erasmus-studerende, der bare ikke fattede en dadel. Og det var jeg så træt af, fordi normalt forstår jeg ret meget, og synes, jeg har meget godt styr på ting, og det fattede jeg bare ikke. Altså, der var så mange ting, der gik over hovedet på mig. Altså, jeg vil sige, hvis jeg skulle gøre noget anderledes, så skulle tillade mig at have lidt større forventninger til min tur, så skulle det være, at jeg havde været mere aktiv i at skabe en hverdag. Altså været mere sagt sådan, jamen jeg skal gå til salsa eller yoga eller sådan. Det kom løbende, men det kunne være fedt, hvis jeg startede op med det noget tidligere. Og ikke være bange for at få en hverdag. Hvis man går til kor herhjemme, jamen så ud og finde et kor dernede. For det er den bedste tilgang. På universitetet er der stadigvæk det der med, jamen det er ikke sikkert, at de andre gider dig hele tiden, fordi du er væk om et halvt år. Men hvis man har et interessefællesskab, tror jeg, så er det nemmere at bygge noget op og have noget at være fælles om. Jamen, da jeg kom tilbage så fra det her ophold, der af en eller anden skør grund fik jeg endnu mere lyst til at læse igen. Altså, jeg ved ikke, om jeg var faldet helt af på den før, det tror jeg ikke, jeg var, men jeg var måske nået et midtlægspunkt, hvor det var sådan, den daglige trumrum bliver lidt kedeligt og sådan. Altså, jeg ved ikke, jeg tror bare, jeg blev nysgerrig på ny på mit eget studie også. Og jeg tror også, jeg værdsætter mere den viden, der er, og det med, at det faktisk er enormt let at læse på dansk eller bare på engelsk. Jeg vil klart anbefale andre at tage afsted. Jeg kan også godt forstå, hvis man synes, det er meget overvældende, og jeg kan også godt forstå, hvis man siger, jamen, det kunne være dejligt at tage afsted med en, så tag afsted med en, hvis det gør, at du tager afsted. Hvis alternativet var, at du blev hjemme, så tag da endelig afsted med en. Måske skal man ikke bo sammen og studere sammen, måske skal man kun studere sammen, så det hele ikke bliver en danskerklub, eller måske er det også bare en barriere for en selv i forhold til at møde andre. Men jeg vil da klart anbefale folk at tage afsted. Jeg har fået rigtig meget ud af det. Selvfølgelig er der udfordringer, men det er der også at være herhjemme. Men jeg synes, det er det værd. Det synes jeg klart, det er.